Så prøver vi lige igen med et forberedelsesrum og en 3D-tegning. Denne gang der er vi taget op på anden sal op i science-delen. Og heroppe der tager vi elevatoren, og så kommer vi op til det lange rum her, som har været brugt til Lego League og forberedelsesrum og elevgrupperum. Men planen er så, at det skal være et forberedelsesrum udelukkende til os voksne. Og det er jo sådan et højt, aflangt rum, så jeg har lige valgt at lade være med at tegne den yderste væg herude mod gangen, så vi bedre kan se, hvordan det kunne være indvendigt. Hvis vi starter hernede i den her ende, så har jeg sat sådan et no entry skilt her på den her dør, fordi så tænker jeg, at det var døren i den anden ende, der sådan skulle være den primære indgang. Fordi så kunne man nemlig lave en eller anden form for aflukket rum her, hvor at der dels kunne være pauserum, men som også kunne fungere som et vejledningshjørne til pædagogisk IT. Og så måske sådan en lille skillevæg her, sådan at arbejdspladserne her ved siden af, de ikke var generet af det snak, der eventuelt kunne være her. Så er der tegnet her 5 arbejdspladser i det her område, med 2 af dem herover, hvor man kan se, at der er tegneplader på. Og så skulle der stå stationære computere ved dem. Og så er der 3 almindelige arbejdspladser herover. Og eventuelt så kunne man også have et bord her, hvis der er behov for det, så er der i hvert fald plads til det. Og så er der et plads til opbevaring i skabene her, i overskabene, og på samme måde kunne man godt have overskabe på den væg, der ikke er tegnet her overfor, hvis der er et behov for det igen. Og så er det, at planen er, at der skal laves den her høje væg, som gør, at vi kunne få det her lydisolerede video- og lydoptagningsstudie hernede i enden. Og døren her, det er jo den, der går ud til terrassen. Men så kunne der også være en arbejdsplads herinde, og sådan et mobilt whiteboard, som man stadigvæk kan bruge depotet, som jo ligger hernede. Så det var sådan, jeg havde tænkt, det kunne se ud.